Ja, debatten om EU-borgeres ret til danske velfærdsydelser, som for eksempel børnechecken, er sat i brand de seneste uger. Fordi en ting er jura, noget andet er politik. Er det for eksempel rimeligt, som det her handler om, at udlændingen kan få dansk børnecheck til børn, som måske slet ikke bor her i landet? Blandt andet det spørgsmål skulle de to politikere her bag mig svare på tidligere på ugen. Vi var med, da to gange Morten Messerschmidt og Helve Petersen chattede med dagbladet BT's læsere. Goddag, herre. Hej, godt at se dig. Hej, godt at se dig. Nå, er du klar til at kæmpe for børnepenge til polakker? Jeg kæmper for en fri bevægelighed. Det er dejligt at høre. Er du klar til at sætte nogle grænsebomme ned? Hvis jeg bliver mere klar, så bliver jeg diskvalificeret. Det er godt at se dig. Dansk Folkeparti's Morten Messerschmidt og Morten Helveg Petersen fra Radikale Venstre er begge spidskandidater til Europaparlamentsvalget. Nå, så går vi ned og live-chatter lidt. Har du prøvet det før? Kan du så ikke bare sige en velfærdsydelse, der aldrig vil blive anfægtet i EU? Det kan jeg gerne høre. Folkepension, hvad ved jeg? Der er masser af ting, kommer aldrig til at ske. Som er uforanderlige. Men det her. Men det lytter ikke noget. Tilbage på BT fortsætter debatten mellem Morten og Morten. Det skaber en masse problemer også i forhold til social dumping, hvor østarbejdere kan komme til Danmark og via børnepengeordningen få udbetalt meget store summer set i forhold til, hvad de kan tjene hjemme i deres medlemslande, som jo så gør, at de er villige til at arbejde for næsten ingenting i timen. Lige så lidt, som man kunne forudse ved den danske grundlov tilbage i 1849, hvad i alverden det ville gå ud på i forhold til ydelser. Lige så naturligt er det at sige, at i en international verden, der udvikler tingene sig, så ydelser kommer vi da til at diskutere hele tiden. Ikke meget enighed mellem Morten og Morten i dag, men en ting er de dog enige om. Nå, Helve, jeg synes, at BT's læser var lidt efter dig her. Ej, det synes jeg også. Det var, skal vi ikke sige, det var udfordrende. Ja, det var, du var sådan lidt på hjemmebane her. På hjemmebane, og du var, ifølge dine læserne, på en fremmed planet. Nå jo, men det er jo ikke fremmed for radikal at blive anklaget for den.